navn er Emily Pettersson, og jeg er 25 år gammel. Det bliver rigtig fedt at køre traktortræk, når man sætter sig op i sin traktor, og man triller ind på banen. Eller når man står hjemme på værkstedet i gang med at forberede sig på at køre næste træk. Skruer på maskinerne og er med til fællesskabet sammen med de andre i at forberede stævnen. De følelser, der opstår i forbindelse med traktortræk, det er jo adrenalin, når man står og kører ned ad banen, eller når man står derhjemme, og der er det ligesom den her spænding på, hvordan det kommer til at gå. Og så er det hele den her fede fællesskabsfølelse, at man får lavet nogle ting, får bygget nogle ting op. Måden at holde sig kvindelig på i alt det her, det handler om at hvile i sig selv, og have det godt med sig selv og vide, at man er en kvinde. Det er ikke noget problem for mig at være kvinde i et arbejdstøj og have olie på. Så udtrykker jeg måske mere min femininitet, når man står om aftenen i et par høje hæl og en kjole. Det, I ser her, det er en 12-cylindret benzinmotor. Motoren den har ligget i de gamle kampflyene tilbage fra 2. verdenskrig. Motoren her den er bygget op på et Volvo-bagtøj. Motoren den yder omkring 600 heste, når vi kører ned ad banen. Vejret i dag det står på fuld regnvejr. Det er selvfølgelig ærgerligt, når man er på solskinsøen, men vi tager det med et smil. Nå, hvad skal jeg sige?